Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi med Shaggy og Beamse. Og det gør vi simpelthen med de her nye skins. Der kommer sådan en pack. Jeg kan nok ikke vise den i itemshoppen nu, fordi jeg har købt den. Nej, den er der ikke så. Men den består simpelthen af... Da. Tre skins. Og er de fede? Den her skin er mega fed, synes jeg. De andre, de... Den er måske også udmærket. De andre er ret grimme ellers. Og så kan man gøre det, at man kan gå ind og edit style. Og så kan man vælge, sådan, hvor meget den skal være corrupt. Så den kan være 0, så den helt hvid. 100, så ser den sådan der ud, og så kan man have den lidt imellem. Jeg har den på 10, fordi så er det lige øjnene, der sådan, det lyser lidt rødt, det synes jeg ser fedt ud. Jeg synes, det er ikke særlig pænt det her, for eksempel. Så. Ja, jeg har den der en 10-12 stykker, det samme med de andre. Så kan man også se, jeg har lidt smule rød på, for det synes jeg ser fedt ud. Og så er der også tre backblinks med, kan jeg lige finde de, selvfølgelig her, de er... Ja, der er kæmpe grande vinger. Og så sådan nogle edderkop-ting længere her. Og den her. Så ja, det er ikke de fedeste backlinks. Men det er en fin nok pack. Den kostede, hvad, 100 kroner eller sådan noget. Så det er okay. Men ja, lad os bare komme i gang med videoen. Og så skal I så spille noget Rocket League i weekenden. Rocket League? Ja. Hvad er det, man skal? Hvordan får jeg dem? Du skal... Nu skal jeg finde de der... Kønne, du carrier mig. Du skal gøre noget selv og spille til det der problem, for du skal have en MVP i en kamp. Fuck! Det er tabt. Nå, det man skal... Man skal spille en casual kamp. Så får man, får man et Rocket League spray. Så det vil jeg ikke. Nej, så skal du... og så i Rocket League, der får man også sådan en antenne, som man så skal have på i det næste game og vinde med. Så får man, et eller andet contrail. Fuck det. Og så, hvordan får jeg de fede ting? Den eneste ting, der er fed, det er den sidste. Det er sådan en backbang med de der biler der. Skal... Det er heller ikke. Nå, det er det. Man kan ikke være et skin. Hvordan får jeg battle boosten i Rocket League? Det tror jeg, man kan købe. Der er det, hvis du klarer alle challenges. Alle de fem challenges derinde, tror jeg, så får man vist battle boosten. I Fortnite eller Rocket League? I Rocket League. Og kæmpe overhaling. Wow, hvordan er det værd med det der? Kæmpe overhaling. Oi. Wow. Nej, jeg skubber den bare. Jeg kunne lade musik, så du stopper. Jeg nakker den bare. En han er ramt 76. Bæreste ramt 25 om det. Jamen nok. Musik. Jeg kan ikke høre noget musik. Jeg har stadig den der boss musik ting. Ah, hyggeligt. Ja, yeah, det er fedt. Så bliver det lidt væk. Ramte den en med en stormramme med en RPG. Hvorfor fanden skyder den her, ikke? 70. Jeg rammer ingenting endnu. Er det med ingen kommunikation i vores fight? Nej, men jeg er en fundox. Ah. Ja, det er du. Jeg kunne ikke ramme med min shotgun. Det er good boys. Altså. Ja, yeah, det er vi. Kig på ham, Kune. Kom herop. Jeg skulle ikke kunne loot her. Kom herover. Jo, jeg skulle fik bandager. Eller det havde jeg allerede, men jeg fik ikke shit. Jeg blev en bandager. Det er kom så, hvem siger? Jeg er på vej. Jeg er fisk mig. Fisk mig. Du rammer den. Ikke. Hvordan? Den. Rammer ikke, du er ude for... Du lort! Jeg er ikke flere mats. Jeg finisher ham. Det er worth it. Det er fint. Ja, han shaker, det er fint. Så dør du i stormen, Marker. De står og griner, ja det er fint. Du er stormen, du er stormen, du er stormen. Nice. Hallo. Hallo. En flopper. Det vil jeg gerne. Han er cracked, han er nok. Getting in. Åh, det er han har Iron Man, ham her. Nå, nice. Han er det. Vældig nice. Godt lavet, Bimse. Ja, jeg fik 7 kills. Ah, okay. Men du var også danset på. Jeg var ikke useful. Du var ikke useful, okay. Jeg var... Jeg synes, de er pænere uden det der corruption på. Ah, man skal have corruption på. Jeg har taget 10% på dem alle sammen, så er det sådan lige hovedet, der lyser lidt. Det er håbløst. Men så er det sådan hovedet og øjnene, der lyser lidt, så jeg kan ikke se den øjnene. Det er lidt ærgerligt. Man. Nok den ene. Cracket den ene. Nokket.
Han er skjold. Oh, okay, der ligger lige en big pump i en normal kist. Vil du sige det? Det er jo meget fint. Ja? Wait. Nogen havde du i vores? Nej, jeg brugte den sidste på at ramme. Kønne har. Ja, jeg havde, der var bare en. Han har kun kastet en, sagde. Skal du se mit inventory, Vimse? Jeg har en pump. Han har kun kastet en. Ja, nej, jeg har sådan en der. Jeg har den her. Og jeg har minis. Du skjuler med inventory. Hvad er det inventory? Den her. Den her. Ja. Den her. Dem her. Og medkit. Så sagde jeg, hvad? Nej. Nej, hvor shotgun, LMG, sådan nogle sataner og minis. Det bliver rigtig godt, at vi skal gøre det hver eneste gang frem, og vi skal ind i en helikopter. Nu dør vi i zonen. Ah, men for helvede. Hørte jeg medkit. Der røg min disguise. Åh, nej. Kønne der nede på mit kort, der er en, der sidder med dig, han der er sådan et HP. Ja, okay, men jeg har heller ikke meget liv. Men hvis du dør, fordi du skal hente din sniper. Ja, okay. Der var tre midkits dernede. En der crack. En headshot, du. Han er vidt igen. Du skal have en bil også ind og knocked up. En arm på 50 skjort. En knocked. Jeg ved ikke hvordan. Jeg har fået mit loot tilbage. Sådan. Jeg blev one-pumpet. Fucking hell! Nu er 8 plus 8. Det kunne være fedt, hvis man lige sådan... De her automater her, at man så lige kunne gå ind og få en mini, og så forsvandt den. Ja, for sådan 50-3. Ja, for eksempel. Som vending machines, så man bare lige kunne få noget at drikke. Det kunne da være mega smart. Det er en snipper, der er. Ja. Hej. Jeg er lige for dig hernede. Det. Wait, det var ikke engang ham, der hedder Iron Man. Det er ham foran mig, så har han. Wait. What? Ham så kunne jeg ikke se. Den hoppede. Nå. Jeg troede også, det var de andre. Det virkede som om, det var den retning, de kom fra. Var det fortjent? Ja, det er kæmpe fortjent. Både ikke match. For han er deroppe. Ja, yeah, ham kan jeg ikke lige. Så op på taget, han står bare og kigger på mig. Ej, han har kigget væk, jeg har ingen mats dog. Fucking hell. Kæmpe lige game, det der. Der er et par stykker under mig, jeg har en grå pistol. Er du... Hvem sagde jeg? For helvede, hvem sagde jeg? Jeg blev pickaxed. Oh my god, renegade er low. Jeg er knocked. Jeg er bare helt holdt i at shotguns, og jeg har en grå pistol. Ja, det er helt holdt i samme hus. Du har slet tjernes sådan noget for at få den. Ja. Du skal disguise dig i en phone booth. Så skal du gøre damage med tre forskellige rarities af pistoler. Og så skal du nakke en person, som bruger i mobben. Ja, det siger jeg til dig, Kune. Hva? Siger du til dig? Siger du en fucking nerd, for at kunne huske det? Nå, jamen jeg kan huske alt muligt. Jeg tror, jeg kan huske dem alle sammen, indtil videre. Nej, jo. Tror jeg. Det er noget til om hvem til. Nød! Tak. Godt tak. Nød. Pingo. Ja, hvornår kommer der egentlig sådan en pingvinskin? Sådan et eller andet, du ved. Ligesom den der bamsen. Bare sådan en cute pingvin, man kan være. Altså, de... Der er... På min idé. Ja, der er pingvin backbling. Ja, det der japanske lort. Nej, det var til jul. Til et eller andet... Det er sådan en bamseskin. Men det er ikke et fuldt pingvinskin. Det er rigtigt. Så du kan bare... Jeg har heller ikke bindet, men jeg har også sådan der knap med last used emote. Det er så smart nok nogle gange. Du prøver dig hver gang, men så mange gange har det kunne have været nyttigt. Men så alligevel, hvis du scroller, så bliver den vel på den. Bliver den ikke på den side, du brugte sidst. Hvad er det, jeg skal kigge? Jeg kan ikke se den. Nej, den, jamen, den loader egentlig med... Der, prøv at se, hvor høj den er. Hvor den der? Det er svært at dunk på. Skal vi egentlig med en i basketball, Bimse? Du skal score det mål, jeg skal score det andet mål. Ellers med det, men så alligevel ikke, fordi det er nok ikke alle, der har den der basketball imod. Så. Man skal sikkert danse den vildt. Det kunne selvfølgelig være. Det er ikke alle, der har en dans. Wait, der er en person her. Og han er 28.
Okay, der er mere, Bimse. Bimse, Bimse. Jeg kommer til at spray, fordi jeg går ind i min menu. Nok en. Det er Mr. Sweatpants. Bimse, han var back. Det var bjørt. Okay. Jeg er altså begyndt at rest. Hvorfor gør den det? Jeg trykker ikke engang på jer. Oh my fucking god. Nu begynder bare rest uden noget. Uden grund. Oh my fucking... Nu begynder den at rest. Jeg prøver at samle ham op. Oh my fucking god. Det er sgu træls. Wait, what? Det er en lille heks. Den kender du nok ikke, hva'? Åh, ja, nej, det huser jeg hver gang. Det har man da sgu i altid. Jeg ved ikke, når det bliver lavet om. Jeg tror, det er sidste sæson. Det er i går. I går? Okay, det er i går. Ja, George Blesses. Jeg har... også på et tidsløb. Er det virkelig i den folk her? Hvad helvede, kønne? Hvad er det der for noget andet team? Jamen, det skulle da... Jamen, det jeg tænkte, det var, at jeg skulle poppe noget skjold, for jeg tænkte, at der var folk her. Men hvorfor fanden er det ikke folk, der er i salg? Tænkt. Ja. Ja, kæreste vil koge sådan noget for dig. Åh, oh, mere skjold. Ah, fuck. Bøb. Det er krattig med smarte dage. Hvad får du ud af at kaste på mig, hva'? Dammit. Jeg pickaxede væg. Og så rammer jeg en af de der ting der. Og så eksploderer den. Og så tænker jeg, så står jeg bare sådan lidt stille, fordi jeg mistede liv og tænkte, fuck mit liv. Og så er der kraftet med endnu en, jeg ikke havde set. Så den eksploderer efter, så der er ikke engang meningen, at jeg Nå, der ligger en medkit derovre. Det bliver du glad for. Hynne har spillet 10.600 games. Og mange af dem, det er ved at dø af spawn i solo games. 10.000. Det er mange games. 10.000, Kynne. 10.000. Kynne, det er 4.000 mere end mig, Saki. Ja. Og hvordan er du så stadig dårlig? Det ved jeg det ikke. For jeg bliver aldrig god til at spille, men jeg spiller det, for at hygge mig, Bimse. Okay. Bare fordi jeg ikke lavede med i Hydras, der er folk jeg bagfra. Jeg synes, vi går tilbage til, hvis der killer alle sjove ting. Okay. Der er folk, der snakker over det over. Hvis vi skal det der med at kille sjove ting, så synes jeg også, det er kedeligt, at Bimse har ligget at give wins til AIs. True. Oh, fuck. Hvad fanden, der er en på begge sider? Han har startet på... Han var om 40, what the fuck? Oh my god, han er sådan low. Fint nok. Kan jeg komme op? Han er vandet ned. Okay, jeg rammer ingenting. Han er nok. Nice. Han skulle bare have det kort. Han er med en stor brød, ja. Sådan her. Den her ved mig eller noget. Lad være med det der, Bim. Nå. Stod her. Jeg er nødt ikke lige. Ingen er der hoppet hen mod. Er I nok? Jeg står lige en vej. Hyggeligt. Han døde han. Skal lige have dig med her en... Ah, nå, han står bilen. Hej. Oh, to biler. Oh, tre biler. Det er for meget. Kan du gå væk? Han er så vende frem. Det var mig, der impulsede ham. Han lå ham der. Kom 9 meter ved. Det er sgu da sukkerfarve. Åh, shit. Åh, TTV. One pump. Det er jo en lige her. En dø hernede. Og han, Mats. Han havde lidt, Mats. Lækkert. Og i dag er det andet hold. Eller han er laseret. Kæmpe laseret. Han er nok. Oh my god. Hvad så ikke, hvor fanden han går bare. Hvor er vi nu oppe? Oppe er ramt lige en lille smule. Cracket. Oh fuck. Jeg har skidt den ikke bygge. Åh, for helvede, det var da ikke her. Det er ikke smukt det her gang ikke. Kunne du helt ind i udvorm? Jamen ja, han er død. Var der en med? Ja. Han ramte jeg også lidt meget. Ja, han er one pump der, ja. Han er død. Johnny Wiggy boy. Sådan set til World Base, så skal man bare lige gøre sådan her, kønne. Hvordan? Så er det ja, det nej, så skal... Jo, så skal man lave sådan nogle her også, hvor man lige editer gulvet, sådan at de der smashers ikke kan gå ind og sådan ting. Nå ja, og så sådan en her. Og så her, og så skal man... Så, sådan der. Så den her, og så skal den være sådan der.
Ja, noget sådan der. Så hver gang de blev bounced, så røg de automatisk ind på banen igen. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Kæft nogle save the world strategier vi ud i. Fint save the world. Folk finder vi en AI for at tjekke her ind, og så sådan så går den rundt. Da. Hey low. Oh, nice. Ej, rip for save the world base, Bimse. Ja, du er godt i gang, kan jeg se det. Ja, okay, og så, ja. Skal vi lige... Nej, fuck. Nej. Sådan der. Kæft, det bliver smukt. Og vi har bare ikke så mange traps. Her er en shotgun. Han er 1 HP. Han er ud. Det var slet ikke tæt på. I busken. Så også med, jeg er vores busken. Nej, vi skal ind i busken. Det er mit træ, det her. Det tager... Det var fejl. Og harpun lige. Ja da! Ja. Efter teamplay. Se, det var da tæt på. Det gik rigtig galt, det der. Der er lige før lavet en bimse. En lama! Hallo. Kom igen, venner. Kom igen. Nej. Den har du sådan en stop med. Du har en mere. Da ba da ba da ba da ba da ba da. Hvorfor har du så? Fik ingenting. Jeg fik 363. Jeg ved ikke, hvad 200 har mere. Hold op. Hvad er det første, du eller fik? Jeg fik første. Han får det nok lige på, ja. Han fik det nok. Det er nok. Sønders! Det er ham, der er level 200 eller andet. 9. En mere fast. Ja, jeg nu skal løbe. Jeg har ikke så meget. Og det har Bimse heller ikke. Nice. Og den gad ikke lige. Fuck. Oh, jeg nåede bounce. Yes. Kan du komme ind? Fordi jeg tror jeg blev bounced som nok. Oh. Ja, nu kan du ja, nice. Oh, jeg har minis. Så vil du kan du to når du har to big shield, hvorfor tog du den lige minis først? Wow. Det er slet ikke team player. Kan du Nej! Oh my god. Oh my god. Det bål. Hey. Jamen der er også en her. Oh fuck. Au. Ja, yeah, de har lidt meget... Hit it. Fuck, han fuld liv. Ej, det er Bimses skyld. For helvede, Bimse! Åh, ja. Hader holdet. Ærligt.